Hej, her er instruktioner til Snoremate snorkeskinne. For at du kan få mest mulig effekt af din snorkeskinne, er det vigtigt, at pasformen er god. Læs derfor hele instruktionen igennem, inden du går i gang. Udover snorkeskinnen har du brug for dette: en gryde med vand, en timer, en beholder med koldt vand og en saks eller kniv. Sådan justerer du skinnen. Bring vandet i kog i en gryde. Træk gryden til side, så vandet holder op med at koge. Hold snorkeskinnen i skaftet med topmarkeringen opad, og dyp skinnen i det opvarmede vand i 50 sekunder. Fjern snorkeskinnen fra det varme vand og dyp den forsigtigt i koldt vand i 2-3 sekunder, så skinnen ikke er for varm, når du justerer den. Skub din underkæbe frem ca. 0,5 cm i en behagelig fremadrettet position. Åbn munden og placer snorkeskinnen på din underkæbe. Sørg for, at skinnens yderkanter ikke foldes ind. Bid kæberne godt sammen i den forreste position. Fordele bidets kraft jævnt og stabilt over hele skinnen for at få et klart tandaftryk. Skinnen vil derefter sidde lige og føles behagelig. Sug hårdt, så der opstår et vakuum, og skinnens kanter suges ind mod tænderne. Tryk samtidig indefra med tungen og udefra med fingrene ved at massere over og underkæben forfra og ud mod siderne for at få en god pasform. Gør dette i et par minutter. Når skinnen er afkølet, skal du forsigtigt fjerne den og lægge den i koldt vand, så den hærder. Dybe tandaftryk skulle nu være synlige i hele skinnen. Sæt skinnen tilbage i munden for at kontrollere pasformen. Hvis du ikke er tilfreds, kan du gentage tilpasningen. Denne gang skal bakken kun dyppes i 35 sekunder i det varme vand, efterfulgt af 2 sekunder i det kolde. Du kan justere din snorkeskinne op til 3 gange. Når du føler dig tilfreds, skal du fjerne skaftet med en saks eller en kniv. Du kan vente et par nætter med at fjerne skaftet. Skinnen vil derefter være lettere at håndtere, når du tilpasser en ny enhed. Det kan tage et par nætter at vende sig til at sove med skinnen. Hvis det føles ubehageligt, brug det kun i et par timer og øg gradvist, indtil du har skinnen i munden hele natten. Held og lykke, og sov godt.